Maleriet her af Abraham Blumhardt er et af de mange mesterværker, som kunsthandleren Gerhard Morell købte på sine rejser til Amsterdam og Haag. Abraham Blumhardt var malerist fra Utrecht, og her ser vi ham male kærlighedens gudinde Venus, som prøver at forhindre sin elskede Adonis i at tage på jagt. I forgrunden har vi det her her og nu, hvor hun prøver at overtale ham. Og i baggrunden har vi et efter, hvor vi ser Adonis død, og vildsvinet slikker hans sår. Så det her, det er sådan en slags tegneserie med et her og nu og et efter. Og det er typisk manieristisk. Det her maleri købte Morell som et af de mange hollandske flamske malerier til det nye billedgalleri, som skulle forbinde det gamle kunstkammer med det nye Christiansborg Slot.